Hey, só com a estrela. Kom i fængsel for det her. Jeg vil hellere grine. Bertram, for helvede. Hov, giv dit abe, kan du så nære dig? Hold da, vi skal hjem og spise. Det spiller mig høre. Kidnapning, det er faktisk en rigtig familiefilm, for den handler nemlig om hele vores familie. Far og mor og Winnie, og så også tre rødder. Anders, de sover sgu. Ja, og så onkel Geo selvfølgelig. Han er altså lidt skør. Hvad er med den forkælede unge? Ham skal vi have fat i. Vi kidnapper ham. Hvad kidnapper for noget? Det er, når nogen hugger et barn og ikke vil aflevere det igen, før de får en masse penge. Det er rigtigt, Oscar. Der er stridserne, onkel Geo. I store. Jeg skal love for, at du har drukket noget sodavand. Det er et meget morsomt kostyme. Det er aftens morsomste kostyme.